Jeg er på vej ud for at besøge mine gode venner, Kasper og Stephanie Fisker, som er flyttet ind i et helt nybygget hus, hvor de ingen belysning har overhovedet. Altså, de har ingen lamper. Ikke den eneste. Og de bor der i 3 måneder, så man er klar over, hvordan de har overlevet det, altså hvordan de finder deres børn. Så det er jo sådan nærmest ren public service, jeg kommer og sætter nogle lamper op for dem. På grund af Kaspers fodboldkarriere, så er de flyttet sindssygt meget i deres liv, og det her det er deres første sådan permanente hjem. Så de vil gerne gøre det ordentligt, og jeg skal hjælpe dem med at lave noget fantastisk lys til dem. Så nu skal jeg i gang med lige at sætte lidt pærer op, sætte lamper op. Jeg ved ikke, hvor handy Kasper han er, fordi vi skal jo hænge nogle loftslamper op, og du skal skrue og være sådan lidt semi-elektrikagtig. Så jeg håber, han kan hjælpe mig med den. Prøv lige at se, hvad du får. Nej, jeg er mere interesseret i... Nå, okay. Skal jeg hjælpe dig lidt? Ja, kan du. Skal jeg tage den ja, store den. Her? Ja. Jamen, så kom ind på, så er det. Skal jeg tage skoen af, hvad kan jeg skoen? Nej, altså, du bliver selvfølgelig lidt lavere, hvis du tager skoen af. Nej, hvad? Ja. Det er meget fint, det der. Wow. Og et midlertidigt spisebord, kan jeg se. Ja. Hvad er det? Altså, det er midlertidigt på 12. år nu. Det mener du ikke? Jo. Og det der, det er så til gengæld, det er midlertidigt. Det er jo vores eneste belysning. Vores eneste lyskilde, som vi har nu, ikke? Som sådan. Kan vi ikke pakke alt det her ud, så I lige kan se, hvad det er, jeg har med? Jo. Lad os da bare bruge den der. Okay. Lys i loftet. Ja, fordi det så giver en god generel belysning. Ja, sådan der. Okay, prøv lige at se her. Bare alt ud med alting her. Det er jo, altså, du ved, du er med på, at det er os, der skal sætte det op, ikke? Det er ikke sådan, der kommer ikke nogen af. Altså, det er os, der gør det. Altså med og... Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er det? Hvad er det en boremaskine? Okay. Eller er det ikke en pistol? Okay. Okay. Har I overhovedet nogen lamper? I har jo ikke en lamper. Jo, vi har spots jo. Indbygget spots. Jamen, dem skifter ud med dem her. Ja, der er fandme langt op. Der, altså, det kan være, det er dig, der skal tage dem. Altså, du når jo... Altså en lille smule længere op, Jakob. Ikke som sådan. Nej, meget. Ikke meget, men det er lidt. Som jeg har forstået det, ja. Så har vi et børneværelse, og vi har badeværelse, og vi har nogle spots, hist og pist, og så det her sådan store stue, køkken, alrum, vi skal have lavet. Og jeg tænker følgende. Det her er til børneværelse, fordi det giver sådan en god generel belysning, der bare lyser ned, og så kan man indstille på spots. Så det vil sige, der er lys her, yes, og så kan man to sådan... spots. Okay, og man kan selv indstille dem individuelt, det vil sige, hvis du bare vil have helt lav belysning på sluk for den og den, og så kan den der bare lyse helt lavt varmt ind på væggen, og give sådan en hyggeagtig, sådan natlysagtig følelse. Vi har også et barn, som synes, det kan være lidt utrygt om natten. Ja. Så det er super. Den kan køre den her, og det kan I styre selvfølgelig, og I kan også sætte det på timer, så det automatisk dæmper ned, og hvis han eller hun så sover, så kan den blive slukket i løbet af natten. Det tænker jeg var sådan noget her, og så tænker jeg den her, som er godkendt til bad og vådrum, til jeres badeværelse. Bathroom, ikke? Fordi så kan du få lidt... Gør noget ved det her. Lad os jamen, altså, prøv at høre. Der kan det også være en fordel med at slukke lyset en gang. Det er klart, det er klart. Der kan man lige dæmpe det lidt. Så kan man lige den etner, når man kommer ud. Der, og så tænkte jeg, at jeg ville sætte sådan noget light strip op i toppen, både i køkkenet og måske over reolen, som vi lige tager lidt, fordi så får vi sådan en god generel belysning. Lidt romantic. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, det, hvis du giver det lavet rødt lys, så er det selvfølgelig romantic, men det kan også bare være hvidt, For jeg nogle gange bedst kan lide. Men det giver en virkelig god stemning. Helt vildt god stemning. Og så har vi sådan nogle generelle sådan bordlamper, man kan sætte ind i en lille reol, eller som en natbord, havde jeg tænkt. Okay. Hvad mangler I her i køkkenet? Der er jo vitterligt. Der er jo ikke noget. Intet. Vi mangler jo meget. Ej, har I lavet mad i 3 måneder? Det må jeg bare sige, det forstår jeg simpelthen ikke. Det er den, også for, den der. Det er det godt nok. Ja, den der, ikke? Det er altså, vores, jeg tænker noget i altså her henover. Noget dutlut her. Ja, det kan også se, altså der var faktisk allerede gjort klar til. Yes. Så noget lys her, okay? Ja. Måske noget hyggeligt noget her. Yes. Kunne være flot. Ja. Fint. Og så synes jeg det er en mega god idé med det her med at lægge nogle af de der, hvad kalder du dem, strips. Light strips. For at give noget sådan igen bare noget. Ja, noget hygge deroppe. Det er sådan, når man har tændt, når det andet ikke er tændt. Så står det bare sådan, okay, fint, men lead the way. Så gad jeg jo vildt godt også at lave netop, altså få etableret en masse lys ind i den her reol, ikke? Her vil det klart være nemmest, også i forhold til, hvad der sådan kan lade sig gøre, komme ind, og man ikke bliver blændet af det, og lægge det heroppe hele vejen hen. Ja. Sådan næsten hele vejen hen, fordi det giver bare sådan en sindssygt god rumbelysning. Og så måske sæt en bordlampe sådan ind i enten den der røde. Var det dem, som der sådan peger ind af, at du snakker om nu? Okay. Det tror jeg også, kunne man også godt finde på. Ja. Så skifter vi spørgsmålet, vil jeg lige sige, og så sætter vi lamper på natbordene. Ja. Og se, det glæder jeg mig jo til. Okay. At få noget lys herude. Det, jeg glæder mig til, det er at se mig og Kasper sætte en lampe op her, altså selv med sådan en elekt. Altså, vi skal gøre det. Vi skal gøre det.
Altså, jeg slipper for det, ikke også? Ja, men må jeg grine af det? Du skal stadig holde øje. Skal lige sådan på plads, okay, ikke? Okay, her ser det sådan nogenlunde. Ja, vi er i gang med en masse ting også. Der bliver bygget nogle ting og malet og sådan noget, ikke? Men der er et udtag her. Der er langt op. Jamen, der skal vi to op. Ja. Kan vi ikke komme i gang? Jo, det bliver dejligt at kunne se noget i det. Så nu skal vi hænge det op? Ja, vi starter med at hænge op. Ting op. Kom, Kasper. Altså, jeg er så øm i dag. Okay, du har sådan en, jeg skal lige se, hvad jeg har. Jeg har også en af dem der. Hvad med strømmen? Har vi styr på den? Nej, vi skal lige stoppe strømmen for helvede. Okay, altså allerede her, det er jo et andet, altså andet syn, man har på livet. Er det rigtigt? Altså herfra, det er jo, altså... Ej, det er så høj, jeg ikke nogen af. Det er jo dig, Du skal lige trinne ned. Satans også. Sådan er det dig. Sådan er det mig. Men det er jo det er så meget. Det er jo et andet liv. Er det det? Jamen, det er det måske. Jamen prøv at sætte dig på knæ. Altså, det er jo et andet. Prøv at kig rundt. Lokalet ser jo anderledes ud. Det er et helt anderledes liv, jo. Gud, der er meget plads. Du kan købe nogle helt andre lejligheder. Jamen, det er det med, altså også når man er ude at flyve, jo. Det er jo business, no matter what. Ja, ja, og jeg skal være på first, så jeg bare for at sidde som almindelig. Nej, kom på det. Hold kæft, det er smart. Er ni? Sådan der. Hold kæft, hvor godt. Okay, op top. Steffe, tænd bare. Ja, tak der. Yes! Prøv lige se, vi er elektrikere. Og så kan man bare sådan dreje rundt. Ja, så kan du se, hvis du hen over i på træet der, bup, loop. Og lidt, jeg tænkte, det er altid dig, når vi vægge og hjørne op. Det giver hyggeligt. Ej, se os lige. Ej. Hvad kommer du med? Hold kæft, du gamle håndværker. Jeg synes, jeg er meget elektrikeren i dag. Ja. Altså, skal vi prøve at tænde og se, hvad den kan, altså, inden vi gør noget videre? Stephanie! Gider du at tænde? Hold kæft. Det virker ikke. Nå, nej, det gør det ikke. Det er der. Okay. Stephanie, gider du at tænde? Yes! Ej, det er så vildt, og det er så, man bliver så glad. Det er sådan meget varmt lys, sådan dejligt, du dejligt lys. Det er fuldstændig som lyst. Men det er dejligt. Det er jo hue. Tror du, det er den rigtige vej? Okay. Okay, fungerer det ikke meget godt? Det bliver fucking lækkert. Ej. Klikker du mod uret, giver du mig den. Værsgo, væk med den. Kæft, jeg er simpelthen, altså, jeg lyder nærmest som elektriker. Og så op der, og så klikker du lige ind i hullet og med uret op. Godt ned, så lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud, når vi tænder. Hold kæft. Okay. Det er dejligt. Udover de her spots, så sætter vi også lige et par sælamper, som lige kan lyse op. Gør vi det med det samme? Ja, hvorfor ikke? Se, så får vi lige sådan en lille lege. Så er det bare lige i stikkontakt med den her, eller hvad? Yes, baby. Så, og så ind imod, eller hvad? Sådan der, og så kan du ligesom se. Lad os nu sige, hvis det var mørkt om aftenen, når vi lige havde stået lidt. Sådan. Der. Bum. Hold kæft, elsker det. Vi skal simpelthen, det allerkedeligste arbejde ved det her, det er, at man skal stå og pille sådan noget her, og så klistre det op. Okay? Og lightstrippen skal vi gerne ikke have helt ind i væggen, altså ind langs. Man kan godt lige være sikkert 10 cm ude, for så giver det men rigtig på, fedt. På oversiden her. Ja. Det tror jeg faktisk, jeg er ret god til det her. Ja, men pas på, at du ikke tager det. Ja. Ja, ja, der er jo den der mellemlag, ikke? Lige præcis. Så tænder vi lige, så vi ligesom vurderer, hvad vi synes her, ikke? Okay? Altså, det der ser jo for fucking fedt ud. Skal vi prøve at sætte den sådan her? Kan vi prøve? Ja. Emil, den frække lampe her. Nej! Der er jo også kommet en hue i. Prøv at høre, den skal vi... Skal vi ikke have den op over i hjørnet den sted og lige du bestemmer. Stå og... Er det sådan noget ala... Sådan her? Jeg har ikke rigtig måtte få den op for Stephanie. Nej. Men det er jo en gammel lampe fra Randers Stadion, hvor jeg spiller fodbold. Okay. Så nu når der er kommet en hue i, så, og du siger bare, aftalen er, du siger, at den er fed. Jeg synes, den er fint. Fedt. Hvad er det? Altså, du har stjålet den fra stadion, eller sådan. Hvor hænger den henne i stadion? Jamen, altså, hvis man spiller om aftenen, så kræver man jo lys. Selvfølgelig. Altså, det er sådan en, der er måske 50 af dem, der er på stadion. Jeg kan mærke, den rammer mig ikke, den historie. Men der er sikkert nogen, der synes, det er rigtig sjovt. Nu kører vi lightstrip herop over. Ja. Og så går vi lige og sætter de sidste lampe op. Og så hygge. Ja. Så kan vi lige se, hvordan det ser ud, hvordan det skal være heroppe. Skal vi vente lidt? Vil du lige lægge den sådan ned, og så kan du gå ned og kigge, om du synes, det her er i orden? Jeg kan også lige gå med. Ja, det er bedre, at du gør det, tror jeg. Faktisk. Hold kæft, hvor det pænt! Det pynter altså meget. Pynter det ikke for sindssygt? Ja. Vil du tage en de høje der? Den sætter vi her. Ja. Hent den til mig. Hvorfor er sofaen taget? Den har jeg taget, fordi man, den må ikke stå op langs væggen. Det er grimt, når den gør det. Prøv at se her, så gør man sådan der. Okay. Det her, det kan jeg bare utroligt godt lide, faktisk.
Det er det. Det skulle da meget godt. Ja, en lille. Så meget bare Stephanie. Jeg håber, hun synes, det er okay. Hun skal det. Er det et problem, hvis hun siger nej til ting? Eller? Ej, det er mig, der er det, er det? Er det? Okay. Kan du også sige det, mens hun er her? Nej, lad os bare tage den. Eller, okay, tag den der. Men er det ikke fedt? Jo, det er virkelig fedt. Altså, i forhold til, hvad jeg havde før, så må jeg bare sige, I havde jo ikke noget lys, kan man sige. Der var jo nul lys. Og det lykkedes dig at få den der op, men ja, jeg har også set, at den har fået et blødere lys nu. Det er jo hele pointen, det var derfor, jeg ikke gad have den op. Jeg er glad for, at I er glad. Det er mega glad. I leave you. Det var fornøjelse. I lige måde. Tak fordi jeg måtte komme op. Tak fordi du gad. Chauffiserer jeres hjem. Tager du skraldet med? Jeg tager skraldet med. Jeg tager altid pappen med, når jeg går. Ja. Det siger sig selv. Vi ses. Du må have det, som du ser ud. Er det lækkert? Meget.